Det er så Uffe Elbæk, vi har her. Ja. Og Uffe Elbæk, hvad er din holdning til fri cannabis i Danmark? Jamen, jeg synes, at det skal legaliseres. Det er jeg ikke i tvivl om. Og en af grundene til det, det er faktisk for at tage økonomien ud af bente økonomien. Og så synes jeg faktisk, at det også er bedre, at man kan få, man kan købe under mere, altså mere sikre forhold, kvaliteten af det, og at der er styr på, hvem der producerer og under hvilke forhold det bliver handlet. Altid. Hvad gør du i Folketinget for at vi får fri cannabis? Nå, men altså, for det første så overvejer vi at stille beslutningsforslag i forhold til det. Vi skal bare finde ud af, om der er nogen, der bliver med til at stille det sammen med os. Men jeg synes, at der er masser af gode argumenter for, hvorfor det skal legaliseres. Ikke fordi, jeg synes ikke, der skal være fri has, men jeg synes, at man skal legalisere det. Hvordan kan der være ikke fri has, så legal cannabis? Nå, fordi jeg synes stadigvæk, at man skal købe det under ganske bestemte præmisser. Altså, at det skal være under ordnede forhold, og man skal kunne købe det enten på apoteket, eller hvor man nu vælger at sælge det fra. Og jeg vil også sige, at jeg er heller ikke den, der går ud og advokerer for, at has er godt. Altså, men der er så meget, man putter i kroppen, som ikke nødvendigvis er godt. Fordi jeg tror eksempelvis, at det er super vigtigt, at unge ikke ryger has. Der er masser af faglig viden om, at hvis man ryger has for tidligt, så er det ødelæggende for hvad hedder det, den måde, hjernen udvikler sig på. Men igen... Men nu har du jo med meget kreative mennesker at gøre, og ja. Repræsenterer vel også nogle er der meget mange kreative mennesker, som bruger det, altså hvor vores argument... Nå, jeg kender mange, der bruger det, og det er ikke nødvendigvis innovativt. Altså, ja, det er jo udbredt på mange måder. Og jeg skal ikke gøre mig til dommer over, hvad form for rus folk gerne vil have. Jeg kan i hvert fald sige en ting, rusen den er kommet for at blive. Jamen, det er så lad os gøre det under ordentlige forhold. Helt sikkert. Men lige en sidste ting, når vi snakker fri cannabis, fordi det vi jo også snakker meget om, når du siger ordnet forhold, det er, at folk har lov til at dyrke derhjemme. Som vi jo mener er det mest rene måde at gøre det på, og som lige pt. Er ulovligt. Ja, det har jeg ikke. Jeg har ikke tænkt igennem, om det er rigtigt eller ikke er rigtigt. Umiddelbart så tænker jeg, at hvis folk kan dyrke det til privat brug, så er det okay, ikke? Altså, det er jo blevet en kæmpe business i USA. Det er det. Og det bliver det også hjemme. Ja, det gør det jo, og så skal man jo også finde ud af, under hvilke forhold sådan en forretning den udvikler sig. Og der er det igen, for eksempel i Venezuela, så er det jo staten, der går ind og dyrker, sådan så man sikrer, at økonomien den bliver i fællesskabet, og ikke hos nogen, som tjener kassen på det. Ja, i Uruguay har man taget prisen ned så meget, så der ikke kommer en sorte handel. Ja, men du er klar på at kæmpe? Ja, jeg synes, det skal legaliseres. Ja. Det synes jeg. Dejligt. Ja. Det er vi glade for. Okay, det er godt. Det er godt. Tak for det. Okay. Ryger du selv? Nej, jeg røg da jeg var helt ung, og jeg blev så mega sløv af det, så jeg holdt op med det. Det virker forskelligt. Ja. Tak for det. Tak for det. Alternativet. Glæder os til at se dig. Fri cannabis.